Ciao ciao og velkommen til. I dag så skyder jeg en vlog i gang, og det lovede jeg på min Snapchat at gøre i sidste uge, fordi den her uge den bliver sådan rimelig crazy. Jeg har fået sådan en del spørgsmål om, hvad det er, jeg egentlig render og laver lige pt. Fordi jeg sådan besøger nogle forskellige danske byer. Og det jeg gør, det er, at jeg er rundt på Matas leverandørrunde, hedder den. Det er sådan en konference, de holder en gang hver halve år, hvor der kommer en masse mærker og fortæller om deres nyheder, eller hvis der kommer nye mærker i Matas butikken. Og fortæller om deres nyheder og underviser det dygtige salgspersonale i produkterne. Og det er faktisk det, jeg er ude at gøre. Der lander nemlig et nyt mærke i Matas, det er så den her uge, den kommer op, som hedder Formula 1006, og det er hudpleje til ung og uren hud. Og de skrev til mig og spurgte, om jeg kunne have lyst til at præsentere det på Matas leverandørrunde og sådan fortælle lidt om, hvad mærket kan osv. Jeg var helt sikker, og det er 10 aftener rundt i Danmark. Så lige nu, eller den her uge, der foregår det i Jylland, så jeg er kommet til Kolding nu, hvor konferencen foregår i aften. Det foregår på Comwell, og det er også her, jeg er tjekket ind. Jeg bliver af gode grunde nødt til at blive overnat, så jeg ikke skal køre tilbage, men bare kan køre rundt og have lejet en bil og så videre til formålet. Så det bliver en mega sjov og mega travl uge. Jeg bor som sagt på Comwell i Kolding, og mit hotelværelse ser sådan her ud, når man kommer ind. Der er lige et skab, hvor jeg allerede har smidt nogle af mine ting. Og så kommer man ind til selve værelset her. Jeg formår ikke, hvordan jeg får det til at se rodet ud på 0,5. Men der er lige to enkeltsenge, og det er jo selvfølgelig kun mig, der skal sove her desværre. All alone. By myself. Et skrivebord derovre, og en chillerstol der. Et tv. Sådan, du ved. The standard. Og badeværelset er ikke noget specielt sådan at all. Klokken er ved at være 20 minutter i 4 nu, og jeg skal altså først på 21:20, så der er rigtig, rigtig mange timer til. Men jeg skal ned og stille op, fordi vi skal stille nogle goodie bags klar, og så skal jeg selvfølgelig også gøre mig klar, for jeg kan jo ikke troppe op uden makeup til en beautykonference. Det er også klart. Så har jeg fået sat goodie bags op og gjort klar og bestilt room service, og jeg har virkelig et soft spot for room service. Der findes bare ikke noget bedre end at sidde med sin computer, arbejde og så spise mad. Jeg har bestilt en burger med aioli. Jeg elsker aioli. Fun fact om mig, jeg kan aldrig få videre nok. Så det var den næste times tid, står på. Ej, jeg tænder en YouTube-video, mens jeg spiser. Og så skal jeg have læst bagefter. Jeg er lidt bagud i mit fag Managerial Economics, så den skal jeg have læst. Det er min mål i aften at catche op på det her fag. Og så skal jeg jo ind og tale kl. 21:20. Alrighty, så håber jeg fandme, jeg er i fokus. Nu blev jeg færdig med oplægget, og man sveder altid sådan efter, man har været på, fordi adrenalinen jeg pumper, og man er sådan lidt on fire og sådan noget. Men alting gik mega godt, og jeg håber også, publikum synes, det var fedt. De klappede i hvert fald en del, så det var skide godt. Det er jeg meget, meget glad for. Angående det med at se show og så videre, jeg vil rigtig gerne vise jer lidt rundt. Jeg glemte faktisk at filme ind til selve konferencesalen i dag. Men min kæreste kommer og ser med i morgen, så jeg håber, han har lyst til at holde kameraet en lille smule, mens jeg er på scenen, sådan, så I ligesom får en idé om, hvad det er, der foregår, hvis I er interesseret i det. Men nu skal jeg i hvert fald lige ned og have en svømmetur, og så tror jeg, at jeg skal på hovedseng. Sunshines fra Kolding, så er det morgen, og jeg har lige været i bad. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle have en dukkert her til morgen, men da uret ringede kl. 7, så valgte jeg altså at snise den videre til kl. 8. Nu er jeg på vej ned for at spise noget morgenmad, og så tror jeg lige, at jeg sidder og arbejder på værelset en times tid. Og så går turen mod Flensborg. Jeg skal lige en tur ned over grænsen, as you do, når du er i Jylland. Og sådan forholdsvis tæt på grænsen. Jeg tror kun, det tager en time herfra, var der en af de andre, der sagde i går. Så den tur tager jeg sgu lige i dag, og så skal jeg videre til Herning i aften, hvor jeg får selskab med min kæreste. Det glæder jeg mig mega meget til. Han studerer herover i Jylland, så og sådan tæt på Herning. Så det er dejligt nemt lige for mig at hente ham. Og så skal vi forhåbentlig, så skal han se showet i aften, og ja, vi skal vel have noget god mad og så videre, så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Ciao guys, jeg sidder lige i bilen, og jeg holder nu nede ved den tyske grænse, eller jeg er kørt over tyske grænse i Flensburg.
Og jeg holder ved sådan en restaurant, totalt random sted. Men det er fordi, jeg har et frokostmøde med en tysk kunde i dag. Så han sagde, at det var en god restaurant, det her. Og sådan, at den faktisk er mega autentisk, selvom den sådan ligger et totalt random sted. Så jeg glæder mig til noget god pizza. Og efter mødet, så skal jeg ind og shoppe lidt i grænsebutikken ved Flækgaard. Jeg har lovet min familie at handle lidt forskelligt med hjem. Og efter det, så står den på køretur til Herning, så det bliver sådan et godt ved, jeg lige kører i dag, en smuttur herned. Men i hvert fald, nu vil jeg lige gå ind og tage mit møde, og så ses vi senere. Ciao guys, så er jeg ankommet til Herning og har hentet min kæreste, som står her først så mærkeligt. Hej hej. Hej hej, vi skal lige ned og en tur i deres badeland. Det er altid så charmerende, når det såkaldte poolområde, så viser sig at være en svømmehal, men det bliver mega hyggeligt. Guys, jeg har ansvaret for Snapchat i aften. Så I kan bare, I kommer til at se, hvordan Naughty Beauty, hun opfører sig behind the scenes. Og så kan I bare kommentere. Og så kan I se, om det er noget, I gerne vil have i fremtiden. For sådan nogle her kongresmesser med Matas med mere. Jeg vil give jer sådan lidt behind the scenes, hvordan det ser ud her på leverandørrunden, og hvilke andre brands, der ligesom er med, og så min egen båd. Med i aften har vi Dior, som har et oplæg, og så har vi Smashbox med, som kommer i Matas her meget, meget snart, så det er de ude at fortælle om. Så er der Estée Lauder, som også er ude at fortælle om nogle nye produkter. Jeg tror primært, at det er foundationen og så noget hudpleje, så vidt jeg har forstået. Og så er der Tom Ford med, som også lander i udvalgte Matas butikker. Det kommer ikke så mange steder. Men de får et lille udvalg af dufte i Matas, så det er de også ude at fortælle om. Så har vi nogle fellow blogger-kolleger, puderdåserne, som også er med på den her leverandørrunde. Og så fortæller Gosh også lidt om sådan deres nyheder og alle de spændende ting, som de har gang i. Og den sidste virksomhed, der er med her, det er New Nordic, som er, jeg tror, det er sådan noget kosttilskud, der kan løse forskellige problemer for hud og hår osv. Så de har også et oplæg, og så ved jeg ikke, om jeg nogensinde fik vist jer mit bord. Det står her, hvis vi lige sådan til sammenligning kan se. Eller det her, det er de produkter, jeg er ude at fortælle om. Men prøv lige at overveje, hvordan det ser ud i forhold til alle dem her med deres flotte sådan visuals og sådan noget. Det har jeg ikke fået med, jeg har kun det her. Men ved I hvad, jeg satser på, at det er all good anyway. Jeg føler i hvert fald, at det er gået mega godt indtil videre. Og til trods for, at jeg ikke har sådan vildt fancy plakater, men sådan er det, så ville det vel også være lidt meget for mig at leve på anyway. Men det var sådan lidt de mærker, der er med, og jeg håber selvfølgelig, at Nikolaj har lyst til at filme lidt inden for konferencen også. Hvordan er humøret? Humøret er højt. Jeg er sygt klar. Hvad venter du på? Jeg venter på, at showet går i gang, og så venter jeg på, at det bliver min tur om cirka en halv times tid. Og giv en stor hånd til Cecilia. Hello sunny shinies, endnu en morgenhilsen her fra Jylland, fra Herning. Klokken er sådan ved at være 11 nu, og jeg har lige tjekket ud af hotellet. Jeg var, hvor er lyset dårligt herinde i bilen, sorry about that. Jeg var tidligt op og køre Nikolaj til sit studie, og vendte tilbage og spiste endnu en gang morgenmad, så jeg har fået to gange morgenmad i dag. Yes, så bliver dagen altså bare dobbelt så god. Og så tog jeg lige en time mere på øjet, og nu har jeg fået pakket hele bilen og vender næsen mod Aalborg. Så det bliver spændende. Jeg kan faktisk ikke huske, at jeg nogensinde har været i Aalborg, så jeg håber lige på, at jeg kan få et par timer sådan at gå rundt i byen og se, hvad der er. Nu sætter jeg GPS'en mod Aalborg, og så ses vi, når jeg er fremme. Alrighty, så er jeg landet i Aalborg efter en dejlig, smertefri køretur. Det var overhovedet ikke noget problem. Ingen trafik, no nothing, så det var skønt. Jeg er tjekket ind. Jeg sov på Scandic City. Ja, i nat hedder det, fordi det er også her, at konferencen i aften skal holdes. Og nu tænkte jeg, at jeg vil lige hurtigt give jer et overview af værelset, så vil jeg gå ud og finde noget frokost og et sted, jeg kan sidde og arbejde, indtil det bliver relevant for mig ligesom at komme tilbage til hotellet, fordi jeg gider ikke sidde her. Værelset er sådan pænt uinspirerende, men jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer det. Jeg tror bogstaveligt talt ikke, det kunne være kedeligere, men man kommer ind her, og så har jeg to enkeltsenge her, og en orange væg, stol, og skrivebord, hvor jeg nok også kommer til at sidde og læse senere. Og så har vi badeværelser herude med en håndvask og en brusekabine, og det hele ser pænt og rent ud heldigvis.
klokken, så er de 8:30, og de skal til at gå til pause inden til konferencen. Hvilket betyder, at jeg skal over og stå og snakke lige om lidt og fortælle lidt om produkterne, inden jeg ligesom sådan rigtig skal på. Jeg står nemlig også i pausen og snakker med folk. Men inden jeg går derover, så tænkte jeg lige, at jeg ville tippe jer om lige parfume, jeg har begyndt at bruge, som jeg bare synes, det er helt vildt godt, og som jeg gerne lige vil give lidt love til. Den er fra Estée Lauder, og det her er deres Modern Muse Le Rouge Gloss Parfume, den dufter bare sygt godt. Jeg ved ikke, flasken er sådan lidt sjov, det ser ud som om den har sådan to store ører, men den dufter bare hammer godt. Det er sådan lidt sødligt, men uden at være for tung, og jeg ved ikke lige, hvad det er for nogle noter, der er i, don't ask me. Det var bare sådan lige lidt love til den, jeg tænkte, jeg ville give. Så nu er jeg smut over, og så få fikset konferencedelen. I ved jo, hvad det er, der skal ske nu, hvis I så dagen i går. Men i hvert fald, jeg glæder mig til, at konferencen er slut i aften, så jeg kan komme tilbage og se nogle YouTube-videoer. Og jeg har faktisk nogle flere produkter, jeg skal have lagt på TikTok også. De skal opdateres i aften. De er forhåbentlig op, når I ser de her videoer. Så jeg ved ikke, om de så stadig er der, fordi tingene bliver solgt rimelig hurtigt derindefra, men jeg skal selvfølgelig nok linke min TikTok, som er min lille webshop, i beskrivelsesboksen, hvis I er interesseret i det. Men skal vi ikke sige, at vi ses lidt senere, nu tager jeg til konferencen. Ej, jeg var mega høj på live lige nu, det er simpelthen gået så godt, og Aalborg var så pisse søde, og de var sjove, og de var glade, og de grinte, og de klappede, og det hele var bare så fedt. Så jeg har mega optur lige nu, og masser af energi, så hvis der var nogen af jer, som følger med på kanalen, som også var der i aften, tusind tak for at give mig en super aften på scenen. Det var simpelthen så fedt. Nu skal jeg fjerne min makeup, og så tror jeg, at jeg skal køre noget ansigtsmaske, fordi as you do. Så det tror jeg, at aftenen står på nu, og skal vi så ikke bare sige, at vi ses i morgen. God morgen fra Aalborg. Jeg glemmer hele tiden, det hedder Aalborg. Jeg har lyst til at sige Åbenrå eller Aarhus hele tiden. Der er så meget med Å herovre. Men i hvert fald, god morgen fra Aalborg. Jeg skal ned og have noget morgenmad nu. Jeg har sovet ganske udmærket. Min familie, eller jeg facetimede min familie her klokken 6:45 til 7:15, fordi min lille søster Victoria havde fødselsdag i dag. Og jeg kunne desværre ikke være med til at fejre hende, men jeg ville gerne se hende åbne gaven derhjemme, så jeg var lige med på en facetime, og det var så hyggeligt. Jeg kan godt mærke, at jeg glæder mig lidt til at komme hjem nu, men jeg har det sjovt herovre, det er selvfølgelig også fint, men jeg trænger bare lidt til at komme hjem i min egen lejlighed også. Nu skal jeg ned og have noget morgenmad, og det synes jeg sådan, måske en lille smule akavet at sidde og filme, fordi der er altid virkelig stille nede ved sådan nogle hotelmorgenmader, når det ikke er sådan noget feriehalløj, og alle sidder bare for sig selv på deres computer, så det er sådan lidt under, jeg render rundt med et kamera. Men jeg craver virkelig, virkelig noget kaffe nu, og bagefter så går turen til Aarhus. Hej guys, så er jeg fremme i Aarhus, og jeg er lige rundt og gå en lille tur, fordi vejret er helt fantastisk, så jeg tænkte, at jeg gerne lige sådan ville ud. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, at Aarhus kan beskrives som verdens mindste storby. Jeg synes simpelthen, her er så hyggeligt, men samtidig så er der også lidt den der storbys-feel, fordi der er alligevel en del forskellige butikker og forskellige typer mennesker, sådan, og jeg elsker Aarhus. Jeg synes, det er så sindssygt hyggeligt, så jeg måtte lige rundt og mærke stemningen en gang. Nu prøver jeg at finde noget frokost. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig for, hvad jeg skal. Der ligger faktisk en barazzo deroppe. Hvordan fanden kommer jeg deroppe? Jeg vil gerne have noget frokost, og så sidde og arbejde en lille smule, inden jeg ryger tilbage på hotellet og tjekker ind. Det er alligevel lidt tidligt for det. Klokken er kun lidt over 12, så det var, de havde ikke været så klar endnu, så jeg er ude for at finde noget frokost og lige mærke byens feel. Så det er planen lige nu. Og så gik der lige et par timer med frokost og arbejde i hotellets lobby. Og nu er jeg tjekket ind. Jeg var heldig at få et værelse sådan rimelig tidligt. Klokken er kun 2. Det var faktisk også på det her hotel, jeg boede sidst, jeg var i Aarhus. Men det har vist fået lidt af en revamp, fordi værelserne er der noget nicere, end jeg husker dem. De ser sådan her ud, skal jeg lige vise jer. Det ser sådan her ud, når man træder ind. Det første, der er to spejle her, og så er der en lille sådan elkedel, hvis den gad fokusere. Elkedel med noget forskelligt kaffe. Et spejlskab her, og så ser selve værelset sådan her ud. Der er fladskærms-tv, lampe og arbejdsbord, som jeg tager i brug lige om lidt. Og så ser selve værelset sådan her ud. Altså det er jo spartansk indrettet, men det er pænt, og det er rent, og det er tydeligvis helt nyrenoveret. Så det er mega nice. Badeværelset er, wow, igen, ikke noget specielt, men det er der, og det er rent og pænt.
Altså, jeg burde jo nok blive færdig med det budget, jeg sidder og lægger for en kunde, men så er jeg lige faldet over den store bagdyst. Jeg anede ikke, at det lå. Jeg vidste faktisk ikke, det var DR, der lavede det. Jeg troede, det var TV2. Men jeg vil fandme gerne lige se, hvad der sker. Jeg elsker den store bagdyst, så nu tager jeg lige et afsnit. Så er vi sgu ved at være fremme ved aftensmadtid, og jeg har lige været nede og bestille det, jeg gerne vil have at spise her til aften. Jeg kører med roomservice igen, fordi jeg synes sgu, det er lidt for sat at så spise helt alene nede i den der restaurant. Det så ellers rigtig hyggeligt ud, så jeg har bare bestilt noget roomservice. Til forret har jeg bare bestilt en lille appetizer med noget knækbrød og så sådan en fyldt dimmer, og det der, det er vist noget radise. Og så et glas prosecco til, primært fordi den hørte til, men også fordi det er min lille søsters fødselsdag i dag, og jeg tænkte, at jeg ville fejre den på min egen mest lonely måde overhovedet muligt. Så tillykke, Victoria, hvis du ser med her, mens de er ude at spise, så må jeg også sidde all alone. Til hovedret har jeg bestilt en pasta med nogle forskellige oste og nogle forskellige krydderier i. Så var der en lille kurv med brød, og så har jeg stadig mit glas fra før, så det glæder jeg mig til at dig ind til. Så står jeg over, hvor konferencen skal holdes, og det er i Aarhus Musikhus, og er bare mega, mega fin. Jeg står og klar med mit lille bord, som jeg så forleden. Ikke så meget nyt der, og jeg glæder mig rigtig meget til at gå på, især fordi jeg bare havde sådan en god aften i går. Så jeg glæder mig bare helt vildt meget til at komme på scenen i dag. Og jeg tænkte lige, at jeg ville fortælle jer, hvad jeg har på læberne, fordi jeg er in love med den her farve. Den er for sindssyg. Jeg har Unzipped på fra Smashbox. Hvis jeg stiller mig i deres lys, kan det være, at jeg bedre kan se den. Men det her er bare sådan den perfekte røde. Det er sådan en ren rød. Den er ikke orange, den er heller ikke blåtoner. Den er virkelig, virkelig fin og går til alle hudtoner. Hey guys, lige nu så står jeg inde i selve salen, hvor aftens show skal finde sted. Og det er en af de større omgange. Det er den næststørste omgang. Der er 312 glade Matas salgsmedarbejdere i dag, som jeg skal tale for. Jeg glæder mig mega meget, fordi stemningen virker helt vildt god og har bare så smukt, så alting spiller bare indtil videre. Jeg glæder mig utrolig meget til at gå på, og skal vi ikke bare sige, at vi ses efter showet? God morgen for meget, meget søvnige mig. Jeg har lige været nede og spise morgenmad og lagt makeup, som jeg har brugt lang tid på. Jeg har lavet lidt sådan med en rødlig øjenskygge og lidt lilla toner og sådan noget. Det følte jeg bare, jeg havde lyst til, fordi jeg havde tid. Men anyway, jeg får lige pakket sammen, så sætter jeg mig ned i lobbyen og arbejder, og så skal jeg hente Nikolaj i Karup, som er en time herfra, og derefter så kører vi hjem, og jeg tror også, jeg får selskab af to af hans studiekammerater, så det er altså okay, at køre tre mænd i uniform hjem.